Halløjsa og velkommen til en ny video. Denne gang er det en ønskevideo fra den gode Kronososa. Og hvis I ikke ved, hvem han er, så er han en dansk YouTuber, som laver nogle rigtig gode kvalitetsvideoer, synes jeg i hvert fald. Jeg smider lige hans link under denne video, så man kan klikke på ham. Så tag og subscribe på hans kanal. Og hvorfor jeg siger det, det ved jeg egentlig ikke, fordi han har ønsket at se noget fra Phoenix Games, og dem der kender lidt til Phoenix Games ved, at det er som regel noget lort. Ja, det er det, men det skal vi prøve. Og lad os prøve det her fantastiske spil, og vi skal skrive, hvem vi er. Det gider jeg ikke engang. Og hvem skal vi være, hvem skal vi være? Det skal være ham her. Ja. Yeah. Lad os prøve at være ham. Hvad kan vi? Lad os prøve slalom. Ja. Yeah. Og det her. Ja. Yeah. Og det spil vi spiller her, det er det man kan se der står. Downhill slalom. Yes. Og det er fra, som sagt, fra Phoenix Games. Men lad os se, hvad det her kvalitetsspil her, det kan give os. Altså, ikke engang det billede her. Man kan jo knap nok se, hvad det er. Nå, men nu skal jeg også være positiv. Yes. Nå. Er ikke sådan her, man gør det? Hold op med det pis der. Jeg rørte jo knap nok. Wow! Jeg bremser sådan her. Wow! Det bedste er, at jeg behøver faktisk ikke engang at jeg kan næsten bare snyde mig udenom det her, kan jeg se. Jeg er da mega god til det her. Hvorfor er der en snekanon midt på banen? Det skal der måske være. Jamen prøv at se den lækre grafik, der er bare på de der bogstaver og tal. Jamen, det er jo fantastisk. Og selv select-knappen der... De har åbenbart ikke kigget på en controller, fordi farverne var forkert på den. Nå, heller ikke select-knappen. Kryds, X, ja, yeah, whatever. Og jeg fik en fairpass simpelthen. Vil jeg save? Nej, det vil jeg så nok ikke. Nå, kunne være, om jeg skal være... Jeg skal nok være et eller to. Tror det skal være så lange loading tier på sådan en. Kom så. Den her gang går det godt. Wow, wow. Slap af, hvor jeg er god. Åh, det var ikke så godt. Ah, come on. Åh, sten! Jeg klarer den da! Nå.
Skal man køre ind i den? Kom nu. Nå. Nej! Fedt. Nu fik jeg virus på mit memory card ved at save det lort her. Nå. Jamen, lad os prøve det her. Hvad det så end er. Kom så. Ja. I ved jo derude, at når jeg først begynder at synge, så er det fordi, det er noget lort. Kom så. Så er jeg simpelthen klar. Og det er ligefrem noget mønter. Nice. Ja, god, det er nice. Så har man lige lagt nogle mønter ind her, fordi så ved man bare, at det er rigtig godt. Samme bane, ja. Come on. Nå, den fik jeg så ikke, den der magnet der, eller hvad. Og den... Shit! Det fik jeg ikke meget ved. Nice! Ej, det kan da ikke passe, men det kan ramme den sådan der. Nå. Prøv lige igen. Det smager med den magnet der. Dem skulle jeg have haft nogle flere og sådan. Eller... Nå. Tilbage med mig. Det her prøver vi den der. Without glacier. Ja, det er jeg glad for. Forstår I? Hey, de der pile der, forstår I dem? Så skal man en vej, så skal man anden vej. Kom nu. Kan jeg snyge her? Nej. Go! Whoa. Rødbane! Her er det vist nærmest rød stue. Ej, den fik jeg så ikke. Skidt med det. Er det her styrteløb? Det må det næsten være. Er ikke den der bremser med, eller hvad? Come on, hold kæft for Henrik. Come on! Sort løb. Jeg tager rød løb, eller jeg rammer muren der. Kom nu. Wow. Yeah. Fjerde plads. Oh no, sådan der. Hvor er ham der?
prøv lige det der. Downhill slalom fra Phoenix Games. Kom så. Ja, vi tror lige, vi tager det her spil her inden vi smider det på hylden igen. Det gik sgu da meget godt, det der. Hvad for er det egentlig, jeg bremser med? Wow! Nice! Ha! Ej, come on! Det gik da meget godt, gør det ikke, eller hvad? Det gjorde det så ikke. Åh, ret mig. Nå, men det her er ikke noget, vi skal spille alt for meget, både jeres og min team med. Men det her, det var Downhill Slalom fra det gode Phoenix Games. Og det var et ønske fra Kronososa. Og som sagt, så smider jeg lige et link ned her i bunden på hans kanal, så tag og subscribe til ham. Det er en dansk kanal, som har en masse god kvalitet, og det er måske også derfor, han prøver lidt på, at kvaliteten ikke skal være så høj på min kanal, så tak skal du have for det. For os, jeg får muligheden, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men at jeg får muligheden for at prøve alle de her Phoenix Games her, som er jo er helt vanvittigt tosset med, ikke? Men det var alt for mig den her gang, og som altid, så smider jeg snart video op igen. Hej hej.